Når vi siger global opvarmning, hvad tænker du så på? Så tænker jeg på stigende temperatur. Hvad mener du? Nå. Hvad er dit indtryk af global opvarmning? Jeg tror meget, at det er lidt overvurderet. Okay. Hvad tænker du så på? Jeg tænker på benzin og nogle forureninger i det hele taget. Ja. Når jeg siger global opvarmning, hvad tænker du så på? Så tænker jeg på drivhuseffekt og miljøforandringer. Okay. Jeg synes ikke, det er så stort et problem. Altså, føler du, at politikerne i Danmark, de gør nok for at få det frem og sådan? Jeg synes, de snakker meget om det, men altså, jeg ved det ikke. Jeg synes ikke, at jeg ser sådan resultatet. Det kan godt være, der kommer på længere sigt. Det ved jeg ikke. De bliver dygtigere til det. Nu skal vi også selv have den her kongres til sidst på året. Så de er blevet bedre til det. Prøv at udslip mindre CO2. For eksempel flere busser, reklameres med i togene. Hvad ellers? Føler du, de gør nok? De kunne sagtens gøre mere, altså. Egentlig ikke, nej. Men nu ved jeg ikke så meget om det. Men jeg synes ikke, at der bliver gjort så meget ved det. Men jeg tror ikke så meget, det er et problem med Danmark. Jeg tror mere, det er USA, den tredje verden, Kina måske. Jeg må indrømme, jeg følger nok ikke så meget med, som jeg burde. Det vil jeg ikke kunne tage fra. Når du går ud og handler, tænker du så over, hvad du køber? Om det er fra Afrika, jeg tænker på, eller du tænker på, at det er ret meget CO2? Nej. Det gør du ikke. Når du handler ind, tænker du så over, hvad du køber? Nej, det gør jeg sgu aldrig. Nej. Nej. Dem vil jeg. Nej, desværre. Det gør du ikke? Nej, desværre.